I den historiske samling på flyvestation Skrydstrup findes der mange spændende og unikke genstande. Igennem årene har der været mange, såvel nationale som internationale enheder på besøg på flyvestationen. Der er opstået en tradition for, at sådanne enheder medbringer en lille træplade, hvorpå enhedens logo er anbragt. Man har så byttet med en tilsvarende genstand fra flyvestationen, og derved er der i dag en yderst spændende og unik samling af sådanne små træplader i den historiske samling. I den historiske samling findes der også en yderst unik samling af meget ældre hospitals- og lægeudstyr. Disse genstande har været anvendt af det lægelige personale, således at man har været i stand til at behandle personellet for små lidelser, og der har både været læger og plejepersonale tilknyttet en sådan militær enhed. Team Tordenjet kan i efteråret 2017 fejre 25 års jubilæum. Og vi skylder både flyvevåbnet og det frivillige personale i Team Tordenjet meget stor tak for det unikke arbejde, de igennem årene har udført. Da de via indsamlingen af det meget omfattende materiale er med til at sikre, at fortiden ikke bliver glemt. Det fortjener de meget stor ros for, og vi er helt sikre på, at fremtiden vil også glædes over, at man har sikret den unikke samling fra fortiden.